Velkommen til Kulturmagasinet her på Sydfyn TV. Min gæst i denne her uge er en meget alsidig musiker fra Årslev. Det er Janne Vind. Velkommen til, Janne. Tusind tak. Og du har jo mange ting i gang inden for musikken. Kan du sådan lige nævne nogle overskrifter? Ja, jeg har altid godt kunne lide at have fingrene i mange ting. Og det, der egentlig er den store paraply, det er kor. Jeg elsker at lave kor. Både med mange mennesker og med få mennesker og fysisk, men faktisk også online. Men du har også skrevet noget musik? Jamen det har jeg. Det er sådan i virkeligheden sådan lidt, når jeg bliver lidt mere privat, så kan jeg godt lige sætte mig til flyglet og komponere melodier selv. Men der, hvor jeg sådan rigtig elsker at være, det er, når jeg synger med andre mennesker. Hvad giver musikken dig og kor? Jamen jeg tror, at det giver mig en følelse af, at jeg gør det, jeg er her for. At jeg mærker, at folk bliver gladere i låget. Jeg mærker, at vi ændrer vores energi, at vi føler større sammenhold, fællesskab, og at vi kommer længere ned i vores krop. Og det giver mig noget at vide, at jeg er med til at facilitere det. Ja. Og vi skal selvfølgelig i de her kommende kulturmagasiner ind på mange af de forskellige projekter, du har haft gang i og stadigvæk har gang i. Men du bor jo i Årslev, men det er jo ikke der, du er født. Altså, hvor levede du din barndom? Jeg er vaskeægte fynbo og har boet de første 18 år af mit liv i Nørre Åby på Vestfyn, hvor jeg er vokset op i sådan et lille trygt samfund. Mine forældre, der er skolelærer, og med min gang sådan blandt de lokale spejdere i musikskolen i det lokale kirkekor. Var det sådan, at du ligesom blev præget i retning af, at det var musikken, der var i dit hjem, eller var det noget, du selv fandt inspiration og lyst til? Det var primært noget, jeg egentlig selv sådan bad om. Min mor har spillet en lille smule musik, min far har spillet en lille smule musik, men det har ikke været i hjemmet som sådan. Jeg kunne bare mærke, at jeg længtes efter at spille klaver og synge. Så jeg bad om det som 6-årig. Nu vil jeg gerne lære at spille klaver. Og gik det ret hurtigt med, at du sådan kunne få noget ud af klaverspillet? Det gjorde det faktisk. Jeg tror ikke, jeg har været mere end 8-9 år gammel, før jeg akkompagnerede til fællessang til spejder. Fordi der var ikke nogen, der kunne spille klaver. Det kunne jo ikke gå. Så sad jeg der og klampede klodser på klaveret. Men det var ikke bare skole, det var også kirke. Det var forskellige steder, hvor du ligesom medvirkede i musikken. Jeg kunne ikke lade være, så det var musikskolen, hvor jeg spillede forskellige instrumenter og sang i bandet, og så var det det lokale kirkekor, hvor jeg faktisk engang, sjov lille historie, jeg kom engang til nærmest at få præsten til at falde ned af prædikestolen, fordi jeg havde lært, jeg var måske 11-12 år, jeg havde lært pigerne i kirkekoret at synge amen, du ved. Amen, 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 det havde jeg lært dem at synge træstemmigt. Ja. Og det måtte man ikke, men det gjorde vi uden at spørge om lov. Ja. En gang, så gjorde vi ikke det mere. Så gjorde ikke det mere. Nej. Og der er også noget med, at du blev årets jazzdanser i Nørre Åby. Og men det var nu ikke, fordi jeg var god til jazzdans. Det var mere, fordi at jeg sang for til årets Lucia-optog. Og det synes de, at jeg gjorde så godt. Så da de skulle vælge årets jazzdanser, så af en eller anden grund, så valgte de mig. Ja. Men var du sådan en pige, der spillede klaver hver eneste dag og gik og sang og var en glad pige for musikken? Ja, det jeg husker i hvert fald ikke andet end det. Allerede til vores 9. klasse skolekomedie, der udsatte jeg små flerstemmige satser, og da jeg kom i gymnasiet i Odense, var jeg også med til at lave korting. Vi var i New York med 3.G, og der havde jeg lavet en trestemmig version af deres Der er et yndigt land, som vi sang i Washington D.C. Og at det har bare altid været der som en helt naturlig følgesvend. Og da du gik på gymnasiet i Katedralen i Odense, det var da også sådan lidt ala musiklinjer? Jamen det var det. Det var det. Jeg havde hovedfag i musik. Ja, det havde jeg. Var det ikke noget med, at dengang du var færdig med gymnasiet på Katedralskolen, der var en lærer, der sagde, nu skal du bare have din uddannelse, så skal du tilbage til os og være lærer? Jo, faktisk havde jeg jo ikke selv tænkt, at jeg skulle uddanne mig til at blive musiker. Det havde jeg ikke sådan. Jeg havde tænkt, at jeg skulle være oversætter eller sådan et eller andet lavpraktisk. Men rektor, efter vi havde spillet cabaret i 3.G, hvor jeg var kapelmester, så sagde rektor Jens Todberg til mig, tag du nu lige en gymnasieuddannelse, så har jeg et job til dig, når du kommer tilbage.
Og det var vel også med til at give dig et form for skub? Altså i virkeligheden var det faktisk den ene begivenhed, tror jeg, set tilbage. Kender du ikke de der stjernestunder i ens liv? Det var det ene moment, der gjorde, at jeg tænkte, nå, men hvis Jens han siger det, så må jeg vel hellere gøre det. Ja. Og så startede min musikuddannelse. Ja. Men så tager du det over til Holland. Det var vel ikke sådan lige beregnet efter, hvis man skulle gå målrettet efter musik? Nej, men tiderne var jo lidt anderledes dengang. Det er jo ved at være mange år siden, og dengang der var det jo mere normalt, end det er i dag, at man tog et sabbatår. Så, og jeg havde aldrig nærmest været uden for Nørre Åby, så jeg trængte faktisk til at komme ud og rejse og se lidt af verden. Så jeg var au pair i et år, ja. Mm. Var du sådan væk fra musikken der? Jeg var blandt andet ansat ind i familien. Det var en meget rig familie i Holland, jeg boede hos. Jeg var ansat til at synge med deres piger. Mm-hmm. Så vi spillede musik sammen hver dag. De havde klaver, og jeg sang og hyggede med pigerne, så jeg var ikke fuldstændig væk fra det, og jeg sled også min CD-afspiller op i det år. Men det gav vel også motivation og lidt længsel til at komme tilbage til at skulle arbejde noget mere med musik, når du en dag vendte tilbage til Danmark? Jeg ledte faktisk efter et kor dernede. Og fandt det ikke. Det var, dengang der var der ikke ret mange, især ikke rytmiske kor nogen steder, så det var helt klart sådan en det skal jeg bare noget mere, når jeg kommer hjem til Danmark. Ja. Og da du kom hjem til Danmark, der på et tidspunkt, så kommer du så på Københavns Universitet. Hvad var dit mål med det? Jamen, jeg troede jo, jeg skulle være gymnasielærer, fordi det havde Jens jo sagt. Så, ja. Så jeg tænkte, nu må jeg uddanne mig i alt det, jeg kan bruge til at blive en god gymnasielærer. Så jeg havde engelsk og musikvidenskab. Og der gik ikke ret lang tid før, at så opdagede jeg, hvor meget kor der også var på universitetet. Altså, det er jo primært en akademisk uddannelse med skriftlige opgaver og historiske analyser. Men der var også rundt omkring kor og forskellig rytmisk musik, så det prioriterede jeg. Og det var vel også vigtigt for dig, at du ligesom kunne fortsætte med det kreative sang og musik og kor, at det ikke bare skulle være akademisk hele vejen igennem? Jamen altså, jeg kunne slet ikke lade være, faktisk. Det er sjovt, som mit liv egentlig retrospektivt. Jeg har ikke taget så mange aktive valg. Det har tit været en telefon, der har ringet, eller en, der ligesom har givet mig en impuls, og så har jeg fulgt med det. Så jeg gjorde egentlig bare det, der dukkede op. Og det var altså rigtig meget band og kor, og jeg kom med i nogle små jam bands, og jeg blev spurgt, om jeg ikke ville lede et aftenskolekor, om jeg ikke ville være vikar i en musikskole. Altså, der dukkede bare sådan nogle. Har du ikke lyst til? Jo! Jamen, hvordan dukkede det op for når lille Janne fra Nørreby kommer til København? De kender dig jo ikke. Nej, men så får man alligevel gjort sig bemærket. Jeg er jo sådan en, der larmer lidt, så jeg tror bare, de hørte om mig. Og så var jeg bare på det rigtige sted, på det rigtige tidspunkt, tror jeg. Ja. Du møder også en bestemt Morten Schultz Jensen, som vel også fik noget betydning. Hvad var han for en person? I løbet af universitetsuddannelsen, der møder man jo nogle lærere eller nogle mentorer, som betyder ekstra meget for en. Og Morten er lige præcis et eksempel på en, som jeg aldrig har glemt. Han var klassisk korleder og blev en mentor. Jeg gik i en slags mesterlærer hos ham i alle årene på universitetet, og lærte at blive klassisk dirigent, lærte at forstå, hvad er det, jeg kan signalere med mit kropssprog. Hvordan kan jeg få mennesker til at lyde på en bestemt måde, bare ved at flytte armene? Og det var da også en meget, meget kendt inden for den branche, Morten Schultz Jensen. Ja, han er verdenskendt kordirigent, og har ledet nogle af de dygtigste klassiske kor over hele verden, ja. Men det var jo også spændende for dig som fyns pige at gå på universitetet og så samtidig få sådan en kæmpe berøringsflade inden for musik, hvor du var sanger, du var korleder og musikunderviser. Jamen, jeg har været så heldig og så privilegeret altid, og har jo i virkeligheden, jeg har jo aldrig lavet andet end musik, som jeg plejer at sige, jeg har aldrig haft et rigtigt arbejde. Nej. Når du så gik ud og sang, hvad var det så for nogle jobs, du havde? Jamen, ret hurtigt fandt jeg ud af, at der var mange virksomheder dengang, som synes, det var, de ville gerne synge morgensang, de ville gerne synge sådan fællessang til deres seminarer, eller have et lidt sjovt indslag. Og så var jeg sådan en, man brugte, så jeg rejste rundt til virksomheder og sang med dem. Jeg kom med i nogle forskellige, især nogle kopibands, du ved. Det var jo lige dengang, hvor at jambands var super hotte, så vi spillede 3 jobs om ugen rundt omkring på københavnske caféer. Og
Og jeg stod for eksempel og sang kor til Det visker fra hver gadehjørne, når du går forbi. Du ved, Sanne Salomonsen og Thomas Helmi. Den jeg elsker, den jeg elsker, elsker jeg. Og vi havde simpelthen sådan en fest i de år der, med alt muligt popmusik og jammusik. Hvis jeg vidste, at du lige ville komme og sunge nogle strofer, så havde jeg jo selvfølgelig sunget med. Ja, selvfølgelig. Så kunne du tage Thomas Helmi-delen, tænker jeg. Ja, det var det. Og det må vi gøre en anden gang. Ja. Men da det var overstået Københavns Universitet, hvilken fornemmelse havde du så, hvad der så skulle ske? Ja, altså sagen var måske nok den, at jo tættere jeg kom på det der gymnasielærjob, jo mere lærte jeg også mig selv at kende, og jo gladere var jeg for at arbejde med kor, for at synge selv. Og jo mindre lyst fik jeg faktisk til at skulle være gymnasielærer. Ja. Især fordi, at jeg kan godt lide, at der sker noget forskelligt. Og det at være gymnasielærer, der er der forskellige vedtægter og bestemmelser, man skal følge, og der er et repertoire, man skal lave hvert år. Så jo tættere jeg kom på at skulle skrive det her akademiske speciale, og havde taget alle de praktiske fag og spillet alle jobsene, jo mere mistede jeg faktisk pusten. Og så tænkte jeg, hvad er det eneste, jeg kan være bekendt at komme hjem og sige til min mor og far? Jeg kan ikke komme hjem og sige, jeg stoppede på universitetet, vel? Nej. Jeg gad ikke skrive speciale. Hvad er det eneste, jeg kan finde på? Det er, jeg er kommet ind på konservatoriet. Det var ligesom den eneste overspringshandling, der var god nok til at stoppe. Så jeg søgte ind. Men var det ikke et svært sted at komme ind? Muligvis, men endnu en gang, der tror jeg bare, at jeg var utrolig heldig og flittig sikkert. For jeg søgte ind, og så kom jeg bare ind i første hug. Som musiklærer på konservatoriet. Men når jeg tænker konservatoriet kontra Københavns Universitet, er det ikke to vidt forskellige verdener? Det er det. Det er jo fuldstændig forskellige verdener, hvor man kan sige, at universitetet det repræsenterer hovedet, så repræsenterer konservatoriet mere kroppen. Det er den udøvende musik, det er at spille sammen, det er at få jord under neglene, hvor at universitetet er at analysere jorden. Du gik på ML-linjen. Mm. Hvad foregik der der? Hvad kan man sige? Hele konservatoriet, jeg blev optaget som sanger. Jeg kunne desværre ikke blive optaget som korleder, som måske var det, der havde været mest oplagt for mig. Men jeg blev optaget som sanger, og på den linje, der skulle uddanne mig til at blive musiklærer. Og så har jeg selv suppleret op med koret undervejs. Så det var en masse konkret musiklærer, det var brugsklaver, det var forstå musik, men analysere det mere igennem kroppen, end analysere det gennem hovedet. Men udover at du gik på musikkonservatoriet i København, så havde du også mange jobs ved siden af, vel? Hvad lavede du der? Jamen, jeg var endnu en gang så heldig, at samtidig med at jeg startede på konservatoriet, så ringede telefonen igen, og et af Københavns største gospelkor manglede en korleder. Og de havde hørt, at jeg kunne noget med mennesker og musik. Og selvom at jeg hørte ikke til i religiøse miljøer og var egentlig ikke sådan den oplagte gospel-person. Men så tænkte jeg, det har jeg ikke prøvet før, det kan jeg sikkert godt. Og så gik jeg til optagelsesprøve som dirigent og fik jobbet. Og du styrede Sound of Gospel? Det gjorde jeg i 13 år. Og det var en fantastisk oplevelse. Jamen, det står jo stadigvæk nu, hvor jeg er mange år ældre, som en af de vildeste tider i mit liv. Der var virkelig gang i den. Men du er jo en spændvidde uden lige. Det var også noget med, at du havde et stort rengøringsholdskor. Ja, det var i årene før. Der var jeg korleder for De Vilde Svaner, ISS, rytmiske firmakor. Mm. Så jeg var sådan rundt omkring og lavede forskellige ting, men det var faktisk først med Sound of Gospel, at jeg virkelig fandt min plads. Ja. Du har også stået for noget teambuilding i de år. Hvad var det? Jamen, det handler jo blandt andet om, at det er jo dyrt at uddanne sig. Og 8 år, du kan nok regne ud, 8 år på universitetet og 6 år på konservatoriet, inden jeg er færdiguddannet, der har jeg brugt 14 år på det. Så, og det finansierer jo ikke sig selv. Ja. Så jeg brugte faktisk, hvad kan man sige, jeg tjente penge ved at synge med virksomheder, ved at undervise, ved at tage de her kl. 4 om natten julefrokostjobs. Ja. Du har også taget en uddannelse i åndedrætsterapi. Mm. Hvad har det med musik og kor at gøre, for eksempel? Jamen, i virkeligheden har det mere med mennesket at gøre, end det har med musik og kor at gøre.
Det jeg jo ret hurtigt mærkede, det var, at når jeg arbejder med så mange mennesker, når jeg flytter så meget energi, når vi synger så meget musik, så kan man indimellem godt enten miste sig selv lidt, eller blive aktiveret inde i kroppen af nogle af de følelser, man bliver overvældet af. Så jeg havde behov for at forankre mig selv, jordforbinde mig selv. Var det ikke noget med, det var en international uddannelse? Det var det. Jeg valgte at tage den åndedrætsuddannelse, der hedder SOURS, som var med deltagere fra hele Europa, foregik her i Danmark, hvor vi arbejdede med dyb forbundet vejrtrækning og være til stede i kroppen og så terapeutisk bearbejde det stof, der så kom op. Og hvad har det så givet dig, for eksempel sådan en åndedrætsterapi? Jamen, det har jo helt klart givet mig en langt større forankring af det at være menneske. Jeg kan meget bedre stå i mig selv. Jeg kan håndtere de ting, der kommer imod mig som selvstændig. Der bliver man jo udsat for alle mulige mærkelige ting. Ja. Og det kan jeg bedre håndtere. Ligger der noget spirituelt i dig? Ja, det gør der et stykke af vejen. Jeg har altid haft sådan en naturlig spiritualitet. Altså, jeg tror på, at der er mere mellem himmel og jord. Jeg er ikke sådan traditionel religiøs. Men har egentlig en privat tro, som er lidt mere, jeg er netop spirituel i det. Og det at lytte til sin egen krop, lytte til naturen, fornemme energi rundt omkring en, det lyder sådan lidt mystisk, men det har altid været en del af mit liv. Du har også arbejdet som lydhealer. Det er lidt nysgerrig efter. Hvad er det? Altså det er jo så, kan man sige, spadestikket dybere end det. Det er jo, når man arbejder med lydhealing, så forstår man endnu dybere, ikke bare med vejrtrækningen, men også med lydens vibrationer. Hvor vi er blokeret henne i vores kroppe? Hvor er det, vi har ondt? Hvad er det, der sidder i skuldrene? Og hvordan kan man bruge lyd, sang og musik til at løsne det? Og så har jeg her på mit papir rekreationsterapi. Hvad er det for noget? Jamen, det er jo, som du også har arbejdet lidt med. Ja, regressionsterapi. Jamen, det er jo, hvad kan man sige, det er jo så endnu en underafdeling ind i det her, som i virkeligheden så handler om at rumme al den energi, man har, uanset om det kommer fra, hvad kan man kalde det, den kollektive bevidsthed, eller vores underbevidsthed, eller vores opdragelse, eller hvem ved, måske fra tidligere liv. Det er det, regressionsterapi står for. Mm. Det er at arbejde med al den energi, der kommer op inden i os. Jeg har indtryk af, at gospel, det er noget, der har betydet meget for dig i gennemlivet. Hvad giver gospel dig? Når jeg har arbejdet med kor gennem hele mit liv, så har det ikke nødvendigvis altid handlet om selve musikken. Det har faktisk handlet om den følelse, der opstår inden i os, når vi synger sammen. Altså, de fleste vil kalde det, at man bliver lidt gladere i låget. Men for mig, der kan kormusik godt blive lidt for pænt. Det kan godt blive lidt kontrolleret. Og jeg holder meget af både den rytmiske musik, som er lidt mere løsluppen, men især så kan gospel noget med kraftfuldhed. Kor, det giver jo fællesskab og en fællesfølelse, men du mener, gospel, det giver lige prikken over i? Ja, for det er nogle lidt andre sangteknikker, man bruger. Altså, man synger simpelthen med så meget dybde, så meget varme, så meget udvidelse. Altså, man kan simpelthen, man synger fra top til tå, man bruger hele kroppen ind i det, så man ikke står sådan låst med sine noder, men man danser, og man bevæger sig, og man sveder, og så synger man, ja, hele kroppen igennem. Gospel, der er vel mange, der ser ligestegn ved det, og religiøsitet, men det behøver det vel ikke at være? Altså, det er det jo i bund og grund. Det er jo sange om Gud, det er især sådan i det lidt mere dogmatiske, især i frikirkerne, jamen der er gospel jo tæt sammenknyttet med religion. For mig har det også bare kunnet en masse med medmenneskelighed. Det har kunnet noget netop med fællesskab, med accept, med at vi gerne må være dem, vi er. Så jeg kan godt lide også at åbne begrebet lidt op. Så det var en glædelig stund for dig, da du havde Sound of Gospel-koret. Det var det. Det kunne noget. Og der var mange fede oplevelser også med rejser. Vi var på turné i San Francisco og sang med et amerikansk gospelkor derovre. Vi var forskellige steder rundt i Europa på turnéer. Vi indspillede CD'er, vi lavede reklamer til TV. Vi lavede mange ting. Er der så forskel på at skal synge gospel med dit kor i USA, i Tyskland, i Danmark? Ja, det synes jeg egentlig, at der er. Vi er ret langt
fremme i Skandinavien, både Norge, Sverige og Danmark. Vi er ret langt fremme på gospelscenen, fordi vi trods alt har noget krop med og noget udtryk med. Jeg oplever især, når man kommer lidt længere ned i Sydeuropa, så er det lidt mere stift. Og så i, det var i 10, altså ja, her for en 10-11 år siden, der ja, flyttede du så til Fyn. Ja. Hvorfor blev det Fyn? Jamen, jeg vil gerne hjem. Og jeg har en søn, han er 17 år i dag, og på det tidspunkt, der var han jo 7, og vi trængte egentlig til at få noget luftforandring og komme tilbage til Fyn, komme lidt tættere på mormor og morfar, og ja, prøve noget nyt. Og derfor skulle du også have gang i soul gospelkor i det fynske. Det var i 2014, du startede kor. Hvad var det for et gospelkor? Jamen, jeg kunne ikke lade være, så jeg blev ret hurtigt knyttet til forskellige kor og startede forskellige kor på Fyn. Og det er rigtigt, at et af dem, jeg fortsat med, det var, at jeg ville gerne prøve at lave noget lignende Sound of Gospel på Fyn. Altså lave det ventkor, som kunne tage de store, tunge opgaver, som kunne hoppe på tv, når der skal live transmitteres inden fra Odense. Så der sådan ligesom virkelig kom et, det man kalder et mass choir på gospel choir på Fyn. Og det kor, som du ledede der, det fik også nogle virkelig prominente opgaver. Ja, det må man sige, det gik virkelig stærkt. Der er andre rigtig fine gospelkor også på Fyn, så jeg er ikke den eneste. Men jeg er måske den, der har specialiseret mig mest i kæmpekoret, kan man sige. Så vi var med til at åbne Odeon. Vi har sunget udsolgte koncerter inde i koncerthuset. Vi har lavet Stafet for Livet, sunget i Odense Havn. Vi har lavet mange spændende opgaver. Kan du give et eksempel på lidt gospel-sang? Jamen, det kan jeg i hvert fald. Et af de numre, der sådan dukker op, det er en ballade, der hedder Dreams, som handler om, at vi skal turde tro på vores drømme. Og et nummer, vi altid elsker at synge, som siger, Dreams are possible. Dreams come true, you know. Dreams take time to grow. If you believe in your dreams. Så det er sådan en af balladerne. Men altså, der er jo også sådan nogle rigtig power gospel numre, som mange måske vil kende, som for eksempel Take the shackles off my feet so I can dance. I just want to praise you. I just want to praise you. Sådan rigtig power gospel nummer også, ikke? Gospel holder du meget af, men samtidig med det kor, så kørte du også sideløbende et andet kor, der var lidt mere pop. Det er udsprang i Ryslinger, som du startede i 2012, som stadigvæk eksisterer. Ja, det er rigtigt. Pop and Soul hedder de. Pop and Soul, ja. Ja. Hvorfor startede du det? Jamen igen, telefonen ringede. Det er simpelthen, det er overskriften på mit liv. Telefonen den ringede. Der var simpelthen. Du behøver ikke noget at opsøge en arbejde. Nej, de ringede og sagde, vi hører, at du kan lave kor. Har du ikke lyst til at lave noget pop? Vil du ikke starte et popkor? Det kan da godt, sagde jeg så. Og så startede vi et kor, som i løbet af de sidste 8 år er blevet godt 100 deltagere. Og som også har haft fantastiske oplevelser. Vi har sunget til Kronprinsparets prisuddeling på Danmarks Radio. Vi har sunget for 14.000 inde på Engen i Odense til Sankt Hans. Vi har sunget til Midtfyns Festival, da de havde deres genopstart i 2019. Er det også omkring Ryslinger Højskole, at det foregår? Vi øver på selve højskolen, og jeg har igennem 10 år haft et fantastisk samarbejde med dem, og har også sunget både med højskolen og med efterskolen, ligesom jeg har sunget med mange andre institutioner, også på Fyn efterhånden. Men jeg har bare sådan en særlig forkærlighed også for Midtfyn og for Ryslinge. Så det er der, vi øver og holder til. Og du har måske også arbejdet omkring Ryslinger Højskole? Ja, jeg har, hvad kan man sige, været sådan en tilkalde en. Vi mangler lige en, der kan spille klaver, og vi mangler lige en, der kan synge med en virksomhed. Vi mangler lige en, så er det mig, der kommer og synger med dem. Men i det her pop and soul orkester, hvad er det for medlemmer? Jamen det er den mest vidunderlige blandede flok. De kommer køre alle aldre fra 20'erne til 70'erne. De kommer kørende fra alle egne af Fyn. Og det ved jeg, fordi jeg har faktisk lige her i vinter kørt rundt til dem, mange af dem, og afleveret deres øve-CD'er. Så vi snakker Nyborg og Svendborg og Langeland, Forborg, Assens, Skelsted, Odense, Kerteminde og selvfølgelig en masse fra Midtfyn. Og det er stor kor, I er omkring 100, ikke? Ja, vi er lige godt 100, ja.
Og hvordan er det? Det er den der fællesfølelse, når man synger i kor, men det er vel også det uden for kor, altså det, man har socialt før og efter, man går i kor. Jamen det er det jo, fordi det at gå i kor, nogle gange så ser man jo faktisk, altså hvad kan man sige, i denne her nedlukningstid, vi har haft i godt og vel et år nu, der ser vi jo ikke hinanden så fysisk, men traditionelt set med kor, der ser man jo faktisk nogle gange sine korvenner oftere, end man ser sin sådan ikke næreste familie, men ydre familie og venner, så man bliver rigtig tætte. Vi har rejst sammen, vi har været i Barcelona, i Island, så hvad kan man sige, man får tætte venskaber. I 2018, der startede du Odeons rytmiske kor. Det lyder til at være lidt anderledes. Det var det også. Den her gang, der var det kulturchefen, der ringede. Du kan nok se, der er et tema her. Kulturchefen Sara ringede og sagde, Janne, har du ikke lyst til, og skal vi ikke prøve at starte noget kor ind i Odeon? Så vi anede ikke, hvad det ville blive til, men der dukkede 300 op den første aften. Og der er stadigvæk 1000 medlemmer i koret, og der kommer cirka 400-500 sangere. Det er sådan en slags lidt mere uforpligtende kor, hvor man egentlig bare dukker op, synger, bliver glad i lovet, skrider hjem igen. Jamen, altså såkaldt gratis kor? Det er så Odeon, kan man sige, der finansierer min løn ind i det, fordi de jo også har kæmpe glæde af, at der kommer 500 glade mennesker ind i deres hus og står og synger. Hvor tit mødes I så? Vi mødes en gang om måneden. Hvis det ikke er corona. Ja, men det starter jo lige om lidt igen, det er jeg helt sikker på. Vi mødes en gang om måneden og så, synger. Og så ved du ikke, om der kommer 750 eller der kommer 1100? Nej. Hvordan kan man forberede sig på det? Jamen, jeg kan gøre det, jeg har gjort hele mit liv, og det er at møde op. Det er at trække vejret dybt og mærke mine fødder og stille mig til rådighed. Men, og så er det altså ligegyldigt, hvor mange der er. Nå, altså det er dig lige meget, om der står 750 eller der står 1100. Ja. Men hvordan får man så sat sådan en time i gang med at skal øve med så mange mennesker? Altså jeg er jo meget heldig, at jeg har et fantastisk samarbejde og har haft det faktisk gennem de sidste 3-4 år med min nu 17-årige søn Rumle, som er min producer og min musiker. Så han indspiller nogle backing tracks til mig og nogle lydfiler, og så er han tit med på guitar eller trommer. Jeg står ved et klaver, og så råber jeg egentlig bare, kom så alle sammen, ja. Og så kører vi bare. Og det er vel også fantastisk at have et tæt forhold, også arbejdsmæssigt, med sin søn Rumle. Altså det er helt unikt faktisk, det vi har her, fordi han jo også netop kan gå ind og spare med mig omkring nogle ting, og fordi han er en dygtig producer og en dygtig musiker. Men hvordan går man så i gang med det kor, når man ser dem måske en gang om måneden, og der er måske 200, som ikke var med sidste gang, og 300 nye? Altså hvordan kommer man i gang? Altså man kan jo ikke lære forskellige normer sådan så hurtigt. Altså det kan man faktisk godt. En af de, hvad kan man sige, talenter jeg har, det er, at jeg er relativt stædig eller vedholdende. Så hvis jeg siger syng, og synger noget for folk en 3-4 gange, så siger de som regel, okay, og så gør de det. Og så sidder det faktisk hurtigere og fast, end man skulle tro. Og så er det jo selvfølgelig ikke verdens sværeste korarrangementer, jeg laver. Det skal netop være, så det hurtigt lyder godt. Ja, Nevin, tiden er allerede gået, men jeg ved, at du er med i næste uge igen i vores kulturmagasin, så på gensyn. Og det vi blandt andet skal snakke med Janne Vind om i næste uge, det er blandt andet, at hun har udgivet en masse popsalmer. Så Janne Vind og jeg, vi siger tak herfra nu, og vi er klar med et nyt kulturmagasin igen i næste uge. På gensyn.